Super, I kommer fra hvad? Le Congo Club. Hvad er det? Det er vores egen lille klub. Det er fordi, vi bor på Kongovej. Vi består af 3 medlemmer. Mig, min mor og min storebror. Super. Men hvad er det egentlig? Jeg kan se, I har jo ikke løbesko på, og hvis I vender jer om, hvis den ene af jer vender om, så kan I se, at shut up and squat. Hvad er konceptet? Jamen, vi løber i barfodsko. Og det gør jeg, fordi jeg plejer at få ondt i knæene af at løbe i almindelige løbesko. Så det er en anden måde, man lander på. Og shut up og squat, det tror jeg kommer fra, at vi dyrker CrossFit. Og så er squat den allerbedste øvelse, man overhovedet kan lave, synes jeg. Ja, hvorfor det? Den styrker løbemusklerne også. Ja. Hvordan er det så gået i dag for jer? Det går rigtig godt. Vi havde nogle kriser undervejs, men tiderne har vist været meget gode. Ja, min ene sko, den knækkede, da vi stod her ved startlinjen. Så jeg løb den første kilometer i barter, før vi fandt min far, så jeg lige kunne få min skiftesko på. Så... Hvad var målet? Ja, hvad var det gennemført for mig i hvert fald? Det er den første gang, jeg var bange for, at jeg ikke kunne, men det klarede jeg. Har I trænet jer op til at løbe i de der sko, eller er det bare... Nu var det i dag, og så tog I dem på? Nej, vi har trænet i dem hele tiden. Det er man nødt til. Hvor lang tid har I brugt på at træne jer op til at løbe så langt med sådan nogle ikke-sko, eller hvad man kan kalde dem? Til det her maraton har jeg trænet siden februar. Men før det har jeg har bare altid løbet i dem her. Så det har været meget nemt. Hvor længe har du løbet med de der sjove sko? Jeg tror, det er 3. år, jeg løber i dem, og så har jeg fulgt et program i et halvt år til maratonet, ikke? Hvordan med vejret? Det var ærgerligt. Så straks der kom de store byer, så føltes det som om skoene de blev 2 størrelser større, så vi svømmede rundt i dem. Du blev nødt til at tage din af, ikke? Jo, og jeg måtte stramme knuderne op og sådan, men det var rigtig, rigtig vådt i hvert fald. Kommer I tilbage næste år, tror jeg? Ikke lige nu, når du spørger mig. Nej, ikke som det står til nu.